Det er ved at være en 14 dage tid siden, at de nye naturhytter, de kom til Sportspark Blåvandshuk. Og som I kan se, så er de godt i gang med at planere, har I nu fået lavet de nye gangstier ind til de forskellige hytter. Og det er et fantastisk projekt, man har gang i her om på Sportspark Blåvandshuk.